Vi har en kvinde, som har Parkinson demens, og da hun kom, der kunne hun dårligt bevæge sig, når hun gik. Hun havde også rimelig store sådan, besværligheder med at formulere sig. Hun var meget konfus meget ofte og fuldstændig urealistisk, og i det hele taget så havde hun mange moments i løbet af en dag, hvor hun var i sin egen virkelighed, kan man sige. Hvor hun talte sort og ikke vidste, hvor hun var og slet ikke kunne orientere sig. Jamen, vi fandt ud af ved at tale med hendes ægtefælle og også ved bare at prøve at observere, hvem hun var som menneske, så fandt vi ud af, at hun var et enormt selvstændigt menneske og et menneske, som havde behov for at bestemme over sit eget liv. Og det begyndte vi så at give hende lov til. Og det vil sige, at fra vi vækkede hende om morgenen, så skulle hun også få lov at bestemme, hvordan hun skulle komme ud af sengen. Hun fik lov at vælge sit tøj, og hun fik simpelthen lov til at deltage i alle handlinger omkring sit bade og omkring sin personlige pleje generelt. Så fandt vi ud af, at hun også var meget interesseret i at se pæn ud og fremstå som den smukke kvinde, som hun jo egentlig er. Og så begyndte vi så småt at arbejde med, at hun lagde makeup på sig selv, og ja, vi hjalp selvfølgelig med det i starten. Nu lægger hun det selv. Og de her små detaljer bare ved hendes morgenritual, det gjorde, at hun blev markant bedre til at gå bare. Så på meget kort tid, så smed hun sin rollator og gik bare rundt frit. Og efter det, så fik hun så lidt mere optur og fik følelsen af succes. Og det gjorde så, at hun også begyndte at blande sig mere i fællesskabet. Hun begyndte at samtale mere. Det blev mere realistisk, når hun talte. Hun begyndte at hjælpe til. Altså sådan nogle ting er jo markante resultater, når man tænker på, at det er et menneske, som dårligt kunne løfte sin hånd op til sin mund, for eksempel.